Du lytter til investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Stedet, hvor de private investorer uge efter uge bliver opdateret på investeringstendenser i øjenhøjde. Velkommen til investeringspodcasten med Hansen og Larsen, afsnit 102. Vi skal ind på den globale aktieuro og den globale aktienedtur. Vi skal en hel del ind på et rigtig godt input, som der er kommet fra en lytter eller en læser, nemlig Rusland, Ukraine, risikoen for, at russerne de går over stregen og over grænsen og ind i Ukraine, og hvad det kunne betyde for aktiemarkedet og jo ikke mindst for energipriserne, hvis russerne kunne finde på at true med at lukke for gassen. Og så skal vi i slutningen af afsnit, så skal vi ind og snakke en lille smule om Netflix, om streaming og ikke mindst om det, at verden begynder at åbne op igen, kunne være lidt et problem for stay-at-home-aktier. Global nedtur, jeg tror ikke, der er mange, der ikke har fulgt med i, at aktiemarkedet har fået sig en ordentlig blodtud her i starten af 2022. De danske selskaber er faldet med 12-13%. Husk nu, vi optager onsdag forud for udsendelse torsdag. Jeg har lavet en lille afstemning på Twitter, som viser, at investorerne, de er faktisk stadigvæk ved godt humør, Helge. Halvdelen af dem, som valgte at svare, de sagde, at vi tror, at det her er en købsmulighed. 3 ud af 10, de sagde, vi er lidt nervøse for, at det her kan være begyndelsen på en nedtur, og 2 ud af 10, eller hver femte, de sagde, vi er i tvivl. Hvad tænker du? Nå, men jeg har jo hele tiden ment, at der må komme en reaktion på det her, at vi får højere, eventuelt får højere renter, men det får vi jo. Det er sådan en udmelding er der. Og vi sidder og optager i dag, hvor der er fedtmøde i aften, så det må vi sige, det kan vi jo så ikke inddrage. Men vi kan jo håbe på, at det, der vi får at vide, det skal være, at tingene vil ske i et lempeligt tempo. Og det vil nok berolige mange investorer globalt, hvis det bliver meldt ud. Men jeg vil nok sige, at jeg synes, reaktionen, markedsreaktionen her i starten af 2022, den har været lidt kraftigere, end jeg regnede med. Vi har snakket meget om det der med, når selskaberne kommer med regnskaber, jamen så kan vi jo kigge på, at kvartal 4, det har sikkert været rigtig, rigtig godt, men det er guidningen, der styrer reaktionerne fremadrettet. Og der må jeg sige, der har vi jo set nogle negative guidninger i forhold til, hvad folk forventer. Og det har altså betydet nogle ganske gevaldige kursfald i de enkelte aktier, der er meldt ud. Jeg har skrevet lidt om det inde på Nordnet-bloggen. Gå ind og se det. Der er stormvarsel for de danske og amerikanske aktier. Og der har jeg også lavet sådan en lille grafik. Og en lille grafik, der jo egentlig viser, at det er udvalgte aktiver og udvalgte aktier, der er faldet. Men det er jo ikke alt, der er faldet. Så i virkeligheden, så vil jeg tillade mig lidt at sige, ja, du har ret i, Helge, at varerne, investeringsvarerne, aktierne, de er faldet lidt mere eller noget mere, end de fleste havde regnet med eller håbet på. Men det er egentlig enslydende for mig at se, så er der fokus på prisfastsættelser. Det er jo fordi, hvis du kigger på noget af det der sted, så er der Samba i Rio de Janeiro, hvor de brasilianske aktier for en gang skyld giver et godt afkast. Vi har set nogle af de danske life science aktier køre ned, men vi har jo ikke set Lundbeck køre med ned, fordi prisfastsættelsen på 2023 er en 11-12 gange indtjeningsforventninger, og derefter 4 magre år i Lundbeck, jamen så har investorerne spændt livremmen ind, og en lang række andre aktiver, der egentlig gør, det der er faldet mest, det er egentlig det, der har været højst flyvende eller højst prissat. Så i den henseende, så er det vel alt andet lige, hvor smerteligt det end er, en naturlig reaktion, er det ikke det? Fuldstændig, og vi har jo hele tiden haft i kikkerten her de seneste måneder siden fra starten af oktober, at jamen der kommer nogle kursfald i de her meget, meget dyre aktier, og så kommer der jo så også en reprisning igen på et tidspunkt, fordi at det er jo sådan, at alt, hvad der sker på aktiemarkedet, det er overreaktioner den ene eller den anden vej, når det er sådan nogle mere eller mindre chokerende negative bemærkninger eller meget positive, der kommer, ikke? Så reagerer markedet mere kraftigt. Så der kommer nok en reprisning på et eller andet tidspunkt, fordi vi skal tænke på, at de danske aktier, der er faldet temmelig meget her i C25. Der er altså rigtig god kvalitet imellem Coloplast og hvad hedder det, Novo Nordisk og hvad der ellers er. Ikke? Det er kvalitetsaktier, men de har nok været priset for dyrt, og når man renten stiger, så er der jo andre steder, man kan gå hen. Olien er op 10%, så det er jo ikke et udtryk for, at der er en efterspørgselskrise, det er måske snarere en udbudskrise. Det er derfor, olien stiger. Det er jo det, som jeg gerne vil have slået fast. Det er ikke, fordi nøgletallet lige pludselig ser
meget dårlige ud. Det er mere fordi, at der har været en prisning på udvalgte aktiver, som har været lidt eller noget til den gode side. Vi har set Vestas blev halveret fra toppen. Vi har set Ørsted blev halveret fra toppen på 12 måneder. Vi har set Bavarian Nordic falde 40% på 3,5 måneder. Noget i den stil. Vestas helge, måske lige et ord om den. Onsdag her, og vi optager jo onsdag forud for udsendelse torsdag. Vestas kommer med en præcisering, hvor de siger, her 2021, det bliver ikke 4% EBIT-margen, det bliver 3. Så guider vi 0-4 for 2022. Vi guider en omsætning, som ligger et sted mellem 15 og 16,5 milliarder, og midtpunktet, det ligger lidt under det, som konsensus egentlig var på. Aktien starter med at være 3% nede, og her i optagelsesmæssig stund, ja, så ligger aktien faktisk 3% i plus. Vi ved jo ikke, hvordan den ender i dag. Men det er vel et godt eksempel på, at problemerne i Vestas, jamen det er jo den gode dreng i den dårlige klasse, nemlig at Vestas jo faktisk egentlig outperformer både GE Renewable og Nordex, Siemens Gamesa og hvem der ellers beskæftiger sig med vindmøller, men det er absolut indtjeningsniveau. Ja, du kan jo sige, det er ligesom om aktien er jo efter mange tænders gnidsel og gnidsel hos investorerne, er kommet ned i et niveau, hvor man vil sige, jamen nu har man indregnet mere eller mindre det hele alverdens ulykker. Og det vi ser i dag, der ser vi jo en præcisering, og det er det, vi to har efterlyst fra Vestas, og i hvert fald de sidste halvanden år, kommer nu for Søren derud og fortæller de her omkostninger, hvordan det vil påvirke resultaterne i de enkelte kvartaler. Og nu får vi så en præcisering af det her, som vi allerede vidste i forvejen. Og så længe der ikke står minus eller på bundlinjen, så tror jeg, at mange investorer er glade. De ved, det er en svær tid på grund af covid og de her forsyningslinjer, der er dyre og alt det her. Vestas er jo markedslederen, og det er jo meget naturligt, at vi ser, at Vestas' ordreindgang ser lavere ud, end den, som mange havde håbet på, fordi det er vel konsekvensen af, at markedslederen tager ansvar og siger, de ordre, vi har fået i 2020 og 2021, dem har vi priset forkert i forhold til vores inputfaktorer. Nu tager vi ansvar som markedsleder, så hæver vi prisen. Og når vi hæver prisen, og det er altså også noget, vi har været inde på en række udsendelser i investeringspodcast med Hans og Larsen, når vi hæver prisen, jamen så er der jo helt sikkert nogen, som tænker, så skal vi ikke have nogen vindmøller. Men det er jo bare en stakket frist, for alle deres konkurrenter kan jo heller ikke leve med ikke at tjene penge. Netop, og det som vi snakkede i en af udsendelserne i december, det var, at vi ville nok se, at Vestas, der ville knive lidt med ordreindgangen, men det ville kun være for en periode, fordi så vender man til det højere prisniveau. Vi kører lidt videre, Helge. Mange nye investorer, de har jo ikke oplevet stigende renter, og vi ser nu, at udsigterne til for første gang siden finanskrisen, at vi sådan lidt mere varigt skal have en højere pris på penge, nemlig stigende renter, i hvert fald i USA. Hvor nervøs er du for, at den her reaktion, som har været lidt voldsom for mange af de nye investorer, som ikke har oplevet stigende renter, og ikke har oplevet, hvad stigende renter kan gøre for aktiemarkedet, at vi kun har set, hvad skal vi sige, halvdelen af det kursfald, vi får som konsekvens af stigende renter. Hvor nervøs er du for det? Det kan jeg godt være nervøs for, faktisk ret meget, også fordi de mange af de nye investorer, de har jo selvfølgelig oplevet volatilitet, men hvor den gyldne regel har været her de sidste par år, da covid startede, det var, hvis det falder, så kommer det dobbelt op igen bagefter. Og det gør det altså ikke længere. Så der kan være en masse indbygget stop-losser i deres positioner, som vil udløses, så det gør det jo så værre for dem, der ikke har nogen. Og så, altså vi ser meget paniksalg, og vi kan jo også se, at krypto er jo typisk et område, der er meget spekulativt, og har man jo også set nogle voldsomme crash i de forskellige valutaer der. Vi ser Cathie Wood. ARK Innovation gjorde det jo fuldstændig fantastisk fra 2017 og ind i 2021, hvor det er vel femdoblet eller syvdoblet eller noget i den stil. Og så ser vi, at den har ikke taget hele vejen tilbage, eller hendes aktie har ikke taget det hele vejen tilbage. Tesla er jo stadigvæk faktisk aktiemæssigt i topform, men der er en lang række af de andre. Roku, DraftKing, Teladoc, som er faldet med 50-70%. Jeg tror, du, vi er i en form for et kapitulationsniveau der, eller er det sådan, at investorerne, ligesom i en Tesla, de skal spænde sikkerhedsbæltet, og så skal de altså være forberedt på, at der på køreturen, der kommer der mange flere bump? Der kommer nogle bump, hvis jeg tror, at det her med renter og inflation, jeg kan også være nervøs for, at man ikke får inflationen ned i tilstrækkeligt tempo i forbindelse med man øger renterne.
Det er næsten det værste, der sker. Ikke? Altså, vi øger renterne, der sker ikke noget ved inflationen. Eller vi får stigende lønpres og alle de her ting. Hvis det kører videre, så kommer vi nok til at få alvor til crash i de her aktier, vækstaktier, som ikke har nogen indtjening stort set. Enten så betyder spektak, så betyder det spekulative aktier, eller så bliver det spektakulære aktier, uanset hvad der gør sig gældende, så må man sige, at de skaber i hvert fald mange store overskrifter. Det, som vi jo blandt andet også kan se her hos Nordnet, jamen det er jo det mønster, der hedder, på den første nedtur, jamen der har vi måske 75-80% af dem, der handler, de er nettokøbere, og 20% de er sælgere. Når der så kommer den næste nedtur, hvor vi får yderligere en 2-3% ned på indeksniveau, jamen så ændres det der 80-20 til 65-35. Og hvis nu vi er på vej ned til 50-50, nemlig at investorerne har netto købt det, de gerne vil købe, jamen så kommer vi ind i en situation, hvor markedet bliver mere i balance, men det betyder også, at den hånd, der skal være ned under markedet, den bliver mindre sikker, simpelthen fordi hver gang, at investorerne, de skal købe noget, så skal de finansiere det ved at sælge noget, og på den måde, så tilfører man jo ikke aktiemarkedet ny likviditet, og det man jo selvfølgelig kunne frygte, det er, at vi er på vej ned i 35-65, og så har vi faktisk balladen. Ja, jeg så nogle tal her i morges for Finansavisen i Norge, altså 235 milliarder var røget ud deroppe på børsen af de her vækstselskaber og biotech-selskaber, hvad der ellers var. Og så var der altså købt op i kedelig value for 40 milliarder, ikke? Men altså, der ryger jo en masse penge ud af markedet der, og jeg ser en tendens, når jeg kigger rundt i mit netværk af investorer, jeg ser en tendens, at man sælger gode aktier, hvor man har en god gevinst. Dem sælger man også her, i sådan en situation som det her. Men mange gør det for at have nogle penge til at købe noget af det, der er faldet. Det var det, du snakkede om der, ikke? Ja. Men det gør jo, at man får et accelererende bredere fald, jo, når der bliver solgt ud i der, hvor man har fortjenester. Og det er... Der må jeg jo sige, det er et fænomen, vi to har set igennem mange år. Det er jo det, der sker ofte, når fald kommer. Men man får vel ikke kun hælge et fald, der bliver bredere. Man får det, jeg tænker sådan lidt ligesom en kreditobligationsinvestor, som over tid ikke oplever, at det forventede afkast egentlig er det samme. Men kreditkvaliteten, den er på vej ned, så der hvor de 5 år tidligere havde købt AAA-obligationer med en forventet afkast på 2,75, der køber de nu BB-obligationer med et forventet afkast på 2,75. Og på den måde, så hvis man skifter ud af vinderne, skifter ud af højkvalitetsselskaberne, som ikke har været som ikke har været sindssygt højt prisfastsat, men som bare kommer ned i den der gryde, brillegryden, at nu skal alt, som er prisfastsat over markedsniveau, de skal ud, jamen så sker der jo det, at du får en forringelse af din porteføljesammensætning. Er det ikke et ret stort issue og et noget, som den gennemsnitlige investor skal være opmærksom på? Jo, i allerhøjeste grad. Altså, jeg prøver at kigge rundt i mine ting og se, hvordan kan jeg agere her. Men jeg og så mange andre også, der har tingene liggende i pensioner og sådan noget, der er tingene lidt mere specielle. Men hvis man har en likvid portefølje, skal man selvfølgelig prøve at kigge på, hvor kan man få forrentet sine penge bedst fremover. Og i sådan en situation som den her, skal man nok tænke, man skal nok ikke hugge til i første fald på markedet. Man skal nok vente, til man kan se, nu er der noget, der ligner en bund. Der er kommet en afklaring på de og de ting, som man har været nervøs for osv. Det rimer næsten på den gamle sang om, der kommer altid en sporvogn. Det gør der i allerhøjeste grad på aktiemarkedet. Vi har fået et rigtig godt spørgsmål, et rigtig godt bidrag fra en lytter, som spørger, hvad sker der, hvis og når Rusland de går over stregen, hvis de går over grænsen, og de går ind i Ukraine? Hvor stort et investeringsproblem er det? Jeg tror jo, der er tre udfordringer for investorerne. Den ene, det er efterbrænderen efter covid-19 og pandemien. Den anden, det er Rusland, Ukraine, og det tredje, og jeg tror, det er det vigtigste, og det er det varige, det er nemlig renteudviklingen. Men Helge, hvad vil reaktionen være den dag, hvor russerne måske går over stregen og går ind i Ukraine, set ud fra et investorsynspunkt? Jeg kan huske, og det kan du sikkert også, det her med Krim, dengang vi havde, hvor russerne de blandede sig. I 14, så vi det husker. Ja, og der var jeg en del i millionærklubben, og det var et emne, vi havde op at vende rigtig, rigtig mange gange. Men det
det betyder altså ikke så forfærdeligt meget der for aktiemarkedet der. Altså, der var jo selvfølgelig en uro, man skulle have et eller andet at snakke om. Men situationen her er lidt anderledes. Jeg synes, det spidser lidt for meget til med, at USA har førertrøjen på, og de svarer jo nok nej til de her krav, Putin han har stillet om, at man ligesom skulle flytte det her hele tilbage fra før 1991. Det vil sige, at man skal rykke NATO's interesser og EU's interesser ud af alle de her lande, som var lå tæt på Rusland for den gang, ikke? Så ja, jeg vil tro, at det kan skabe nogle alvorlige dønninger på kort sigt, altså, men ja, jeg har næsten ikke fantasi til at forestille mig en militær aktion i det her. Jeg tror sgu mere, at det handler om trusler. Mm. Nu kan man jo sige, at vi er jo ikke militæranalytikere, men set ud fra et investeringssynspunkt, så tror jeg, at investorerne de opfatter, at Putin han ønsker at spille stærk mand. Han ønsker at sende et indenrigspolitisk signal. Og samtidig så er det jo også sådan, der er man også nødt til at være helt ærlig og sige, at NATO det er jo en forsvarsalliance, og den her alliance, de skal hele tiden gøre opmærksom på, at uden NATO, så havde den frie verden et meget større problem og flere udfordringer, både med hensyn til, hvad der kan ske udvalgte steder i Mellemøsten, hvad der sker i Kina, hvad der sker i Rusland og andre steder, nemlig de trusselsbilleder, som man også er nødt til at sige, at en alliance hele tiden skal tegne og male for at give sin egen berettigelse. Konkret, Helge, tror du, at der er en betydelig risikopræmie i olieprisen? Er der altså sådan, at olieprisen ligger $10 højere, end hvad det ville gøre under normale omstændigheder, hvis ikke der var den her trussel? Ja eller nej? Det kunne jeg godt fornemme, at olieprisen den holdes det oppe alene, at det er den årsag, at man har den her latente trussel liggende. Hmm. Så hvor stor er risikoen, tror du, for, at hvis nu at russerne de går over stregen, at vi ser en så markant eskalering, at russerne siger, at det kan også være, at vi skal lukke for naturgassen til Vesteuropa? Tror du, det er en stor risiko? Russerne skal jo leve, det skal du huske på. Ja, ja, men nej, men det tror jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke, at Putin i hvert fald vil gøre. Altså, det kan jeg ikke forestille mig. Det vil jo være... Altså, det prøvede han jo for nogle år siden, og der var nogle enkelte Østland, han lukkede af til, og det var vist også Ukraine, han prøvede at lukke af til for gassen i 2014, så de arme mennesker, de frøs gevaldigt dengang, ikke? Så, Per, jeg må melde pas, altså, hvis jeg kunne spå om det her, så ville jeg måske være en meget velhavende mand, men det kan jeg altså ikke. Man kan sige, at for at mudre det her billede yderligere, så er der jo Tysklands fortid for mange år siden, og det forhindrer altså Tyskland lige at gå ind og sådan for alvor stemme meget for, at de skal være med til at sende noget militært isenkram. De er meget bløde, og det er de simpelthen nødt til at være, fordi deres fortid den er ikke så rar at tænke tilbage på. Og det mudrer jo det billede, og det gør det sværere for de allierede, og det er jo der, hvor vi er, for de allierede for alvor at sige, hvad vi skal gøre. Personligt så håber jeg selvfølgelig ikke, at det her kommer til en konfrontation, og jeg tror det heller ikke, fordi der er faktisk ikke nogen, der sådan for alvor har nogen glæde af det her, men risikoen den er, og aktiemarkedet eller investeringsmarkedet, det er jo altid der, Helge, det er the wall of worry, det er altid en god grund til at være bange for et eller andet, og det er jo det, der langsigtet bevæger aktiekurserne, det er det, der giver risikotillægget, og det er det, der gør, at aktierne på lang sigt, de giver mere afkast. Ja, altså man kan sige, det er sådan lidt uheldigt på det her tidspunkt, at vi både har sådan noget geopolitisk halløjt samtidig med, at vi har renter og inflation til at forholde os til. Vi kan slet ikke rigtig glæde os over, at omikronen har betydet, at måske ser situationen rigtig lys ud for alverdens lande på den baggrund, ikke? Vi skal videre, vi skal streame videre, vi skal videre til Netflix. Netflix kom med sit regnskab, og regnskabet som sådan var fuldstændig spot on med hensyn til omsætning og indtjening. Det er faktisk ikke det, jeg vil spørge dig om. Men Netflix-aktien faldt 20%. Er det en markant reaktion? Jeg synes, det var en markant reaktion, men omvendt, når jeg nu tænker tilbage, hvad der sker i den her sektor med streamingtjenester, det er jo, at de har jo tjent styrtende med penge, og man har kunnet etablere flere nye streamingtjenester, netop på grund af covid, at folk har været meget mere hjemme. Og når jeg har sådan skimmet mit Facebook-feed og Twitter-feed og sådan noget på den private front, så er der sådan noget, hvilken Netflix skal vi filme, skal vi se, hvilken HBO, og har I set den serie og alt muligt. Det har været meget dominerende de sidste par år. Og hvad sker der nu? Og det tror jeg også, Netflix regner med at komme med nogle bemærkninger i regnskaber omkring og på
den præsentation, der var efterfølgende, at de regner, at det her covid-nedgang vil betyde, at de ikke får så mange abonnementer, som de havde regnet med. Og det var en ordentlig nedskrivning, så vidt jeg husker. Og det gav jo også flere dages kurskløb. Plus, at vi har en masse, altså nogle af de stærke, der er gået ind, Disney og andre, og Amazon, der har optrappet, og HBO, der det gamle vin på ny flaske, skulle jeg lige hilse at sige, som har ligesom lavet sådan en ny luksusudgave af det samme stof, de hele tiden har flækkende. Undskyld, jeg siger det derude, hvis der er nogen, der kan lide HBO, men det er, der er ikke sket ret meget der. Og så er der vældet ind med nye streamingtjenester. Plus, når jeg kigger rundt på, hos de unge i min familie, jamen så kigger de slet på de her streamingtjenester. Der er altså en masse, der er gratis. Og hvis de bliver lukket ned, så dukker de op i en ny forklædning og en ny URL-webadresse. Og det må jeg sige, jamen det bliver et hårdt marked fremover, især når kunderne de forsvinder hjemmefra, fordi de skal ud og på ferie og mundre sig om aftenen og alt muligt andet. Men kunne det ikke også være, Helge, at når vi ser svagheden hos Netflix, og det som jeg tror, du tænker på med subscribers, det var jo, at Netflix siger, at de regner med at få 2,5 millioner nye abonnenter her i Q1. Sidste år, der var det 4 millioner, og analytikerne de har forventet 7. Ja. Så kunne man ikke også forestille sig, Helge, at det der er et udtryk for, at inden for streaming, lige nok som du siger, så markedet vokser måske mindre. Det kan være en ting, men der er også en stigende konkurrence fra Apple, Amazon, Viacom, CBS, ja. Disney og HBO og hvad der ellers findes. Så konkurrencen intensiveres, og i virkeligheden, jamen så er Netflix, det er jo sådan en asset-light-model, hvor de jo egentlig bare, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, til alle dem, som er glade for Netflix, for det er bare super fint, men de har altså jo ikke det store content library. De har ikke de store NFL eller soccer-rettigheder, eller hvad det egentlig er. Det kan være, de får dem i fremtiden. Det ved jeg ikke noget om. Men i virkeligheden, så har det jo egentlig bare været en asset-light-model, hvor de ikke har passet på, hvad skal man sige, konkurrenterne eller content. Og den har de levet super fantastisk med, fordi de har været 5 år forud for den tid. Ja, det var det været, og de har også haft nogle rigtig store succeser og sådan noget på egen produceret materiale. Og jeg skal sige, at de ruller jo ud, kan du sige, over hele verden, vil lave Netflix-film, for eksempel i Skandinavien, med danske, svenske og norske skuespillere. Alt det der ser vi, så de har en plan for at lave det der. Det er helt klart. Og der ligger jo masser af Polen, og de er jo bare ret stærkt, for der kommer en masse polske produktioner ind på på min danske Netflix. Så de har ligesom set udviklingen, hvad vej det går. Så jeg tror, de alle sammen prøver at slås med det, de nu har. Og Disney har jo selvfølgelig en masse materiale med sig, som trods alt har et publikum. Men Disney er også nogle af dem, som kommer til at kæmpe hårdt på det her område. Mm. En ting, det er Netflix. En til det er Netflix versus konkurrenterne. Men noget andet, det som jo tog over i marts 2020, det er jo snart 2 år siden, det var der, hvor covid-19 lukkede hele verden ned, det var jo den her portefølje, som der var nogen, der lavede, der hed Stay at Home aktier. Og hvis det er sådan, Helge, at investorerne investerer big time ind i stay at home aktier, når folk de skal stay at home, får vi sådan modsatte effekt, når det er sådan, at man åbner dørene igen og lukker folk ud i den virkelige verden. Er det også en del af det, vi har set i Netflix-reaktionen? Ja, det er det i allerhøjeste grad, og det har vi jo også set her det sidste halve år. Altså, der er så alle de her tjenester, der har sådan kunnet forbinde folk digitalt, jamen de røg jo til værs i 20 og i starten af 21 og sådan noget. De er jo faldet ned på et niveau, et lavere niveau, og så er der jo hele den her, og det ved jeg jo selv, for jeg har en webshop, alle dem, der sådan har webshops med fysiske varer, vi er altså også blevet ramt på omsætningen her i den efterhånden, som åbningerne kommer. Det har altså betydet rigtig meget for mange, og det kan vi se på for eksempel Boots, der danske virksomheder og dansk-svenske virksomheder. Vi har set det på Amazon og andre. Altså, det kommer til at koste i en periode til, at alting finder en normalitet igen, forhåbentlig. Altså, jeg tror jo, Helge, at det vi ser nu, det er den naturlige korrektion på, at aktierne er gået op
meget længe. Vi har fået mange nye investorer. Vi får nogle nye signaler. Vi får rentestigninger i stedet for lave og faldende renter. Vi får pengepolitiske myndigheder indtil videre, og først og fremmest USA, ECB gør ikke noget endnu i hvert fald, som sender nogle andre signaler. Jeg ser det her først og fremmest som en reprisning af noget, at de favoritter, som investorerne har fået nogle fænomenale afkast i, men jeg ser ikke det her som en real økonomisk nedtur. Jeg ser, at der bliver sat en anden pris på aktierne. Ja, jeg synes, jeg kan til sammenligne det. Jeg sammenligner ikke med finanskrisen, hvor vi havde, det var jo bankerne, der var hul i bunden og på. Ikke? Det var en helt anden ting. Men jeg kan sammenligne det lidt med .com, hvor man, hvis man havde en webside, så blev den jo priset til skyerne. Og det var så et segment, man havde der, som var, det var helt ganske kørt helt af sporet, ikke? Og det var gik meget hårdt ud over alle tech-aktierne dengang, men der var jo Facebook kom ud på den anden side, og Google, og der skete jo en masse efterfølgende, så der var nogle venner, man kunne have peget på, og holdt på, og købt på bund, men det gjorde man ikke. Men det her til, at det er nogle dele af markedet, det er nogle sektorer, der har været skruet voldsomt op. Og så må man sige, at alle de penge, der har været i markedet, de har jo også kommet, kan du sige, danske vækstaktier til gode, som har en god indtjening, men man må godt se, at man ikke betale så meget for den vækst, der kommer fremover. Nej. Jeg tror ikke, altså det, der normalt giver sådan recessioner og ting og sager, det er jo noget helt andet, vi har nu, det er jo faktisk et efterspørgselsproblem, altså et efterspørgselskollaps, det er måske snarere et udbrudsproblematik omkring at få sejlet container rundt og få leveret chips og ting og sager. Så derfor så tror jeg, det er noget helt andet. Jeg vil bare lige minde om os samtidig, for at I får en rigtig god fornemmelse for den her koncentration. Jeg tror, det er sådan, at hvis man kigger på MSCI World, så er de første 7-8 selskaber mål efter markedsværdi i prioriteret rækkefølge af amerikanske IT-aktier. Og så som nummer 9, 10 og 11, eller 8, 9, 10 og 11, jamen der ligger så noget som JP Morgan, Johnson & Johnson, United Health, og jeg ved ikke, hvor langt Saudi Aramco, verdens største olieselskab, kommer ind. Det er bare for at give et indtryk af, at der er en betydelig koncentrationstendens. Der er rigtig mange, der spørger mig nu, er det her starten på et bæremarked, længerevarende bæremarked, og der, jeg kan altså ikke i min vildeste fantasi forestille mig, at det er det, den udsigt, vi har nu. Vi har en reprisning af forskellige sektorer, og det vil jeg sige, jamen, det eneste, jeg frygter, det er, at inflationen bliver oppe, fordi at det kan så godt give noget bærelignende tilstand, men jeg tror ikke, det er det scenarie, vi kigger ind i. Det var det, vi har valgt at tage med i afsnit 102 investeringspodcasten om Hansen, eller af Hansen og Larsen, og med Hansen og Larsen, og omkring den globale nedtur, om risikoen for, hvad der kan ske, hvis Rusland og Ukraine de kommer i åben konfrontation. Og så var vi sidst, men ikke mindst, inde på, om hvad nedturen i Netflix egentlig betyder, og om det markerer afslutningen på Stay at Home. Tak fordi I fulgte med. Vi ses igen i næste uge. I afsnit 103 af investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Du lyttede til investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Vi ses igen i næste uge.